Så, prinsesse, nu skal vi bare gå en rigtig lang tur og hygge os. Ja, du er nemlig min allerbedste ven. Skulle vi ikke tage at gå ned og plukke nogle rigtig fine blomster? Jo, det var en god idé. Dej, da, dej, da, dej, da, dej. Dej, da, dej, da, dej. Tror I kommer langt? Jeg tryller jer begge to om til 2 små frøer. Nej, det er heksen. Ved du hvad? Jeg ved, hvad vi gør. Din far er kantrisset lige i nærheden. Jeg fløjter 3 gange, og så kommer han. Ja, min far passer altid på mig. Du kan ikke gøre mig noget som helst, heks, for min far kommer lige om lidt. Og så bliver der ballade. Det er noget, du tror. Hvem kalder på mig? Hej, far. Hej, konge. Vi har en heks, og hun vil slet ikke lade være med at lave ballade. Hun siger, hun vil trylle os om til en frø. Så kan du tro. Så spider jeg hende. Gå med dig, din dumme heks. Gå med dig. Jeg kommer bare igen en anden dag, når hun er helt alene. Ja, far, tak fordi du redder